Vi er lige ved at være der. Vi skal lige have de sidste ting rettet til. Så sidder I klar derhjemme og skal have noget dejlig farverig inspiration, så kan I godt glæde jer. Jeg skal lige være sikker på, at vi har husket det hele, og det har vi jo nok ikke. Så må jeg løbe. Så, ja, så må Lone løbe. Jeg synes, så må du løbe. Ja, tak. Jeg skal ikke ud og løbe. Så vi svæver lige lidt rundt her og varmer op. Jeg har lige stået og grint af mig selv, fordi jeg er jo lige op efter lukketid og først har fået noget dejligt mad, Kim har lavet. Og så lige kost kinderne op, og så tog jeg parfume på, og så siger jeg bare, hvorfor tager du parfume på? De kan sgu da ikke lugte dig. Men det er sådan, det er. Altså, jeg glæder mig simpelthen sådan til den her seance. Og jeg føler, vi sidder sammen, og jeg håber, at I sidder og hygger jer samtidig med, fordi vi hygger os med at lave det her. Så jeg dufter Chanel Mademoiselle, men det kan I så ikke lige helt dufte i dag. Nu må I komme ind forbi og dufte en anden dag. Ja. Nå. Er der nogen, der siger, at jeg er skør, eller hvad? Det må I gerne. Men nu har jeg fået mikrofon på, så nu vil de også grine af mig. Ja. Jeg hører, jeg griner. Ja. Lone har fået en mikrofon. Vi har fået nye mikrofoner. Jeg er så glad for, at jeg er sluppet for den der ledning. Jeg synes stadigvæk ikke, designet er sådan helt spot on ind i vores outfit. Men spørgsmålet er, om det virker, og det satser vi jo på. Vi lavede jo lige en test den anden dag, vi fik noget god respons på. Så jeg tænker, at vi ikke skal svæve ret meget længere rundt, inden at vi går i gang, fordi vi har, som sagt, et farverigt program foran os. Og lige til at starte på, jamen, så skal vi jo lige lave de der basic check, også hvis der er nogle nye mænd, der ikke er vant til at være med til at se Fibermood præsentation, så vil vi jo godt lige høre for det første, hvor I kommer fra i landet. Det er så herligt. Og samtidig også, er der nogle udfordringer? Ser jeg mærkeligt ud? Ja, det gør jeg. Men står lyset lidt forkert? Eller lyden? Er der noget problem med lyden? Så fikser vi det. Vi har bonsoir fra Anne-Katrine, Christine. Og så har vi fra Sønderborg, vi har fra Viborg, vi har fra Randers, og vi får hej, vi får thumbs up. Så jeg tror, vi er igennem. Ja, og i samme sekund vil jeg lige spørge, kunne I høre Lone fint? Fordi Lone har jo altså også fået en mikrofon på. Så det kunne være meget rart lige at finde ud af, så jeg ikke skal stå og gentage Lones ord. Det vil være en befrielse for mig. Og I også kan høre Lone, som sidder og gemmer sig og styrer det hele her om bagved. Og Lone prøver jo på at følge med jeres kommentarer. De kommentarer, der kommer her under liven, svarer hun på. Men husk nu, hvis I ser den her udsendelse i morgen eller i næste uge, så må I altså ikke skrive i kommentarfeltet, fordi så opdager vi det simpelthen ikke mere. Så har I spørgsmål her hen over weekenden, eller lige så snart udsendelsen er slut, så fyrer I dem af på vores e-mail info@stofogsy.dk. Der skal vi nok svare. Bare ikke i morgen, for der holder vi jo fri. Great Prayer Day, den skal fejres i morgen. Den sidste af slagsen, store bededag. Og lige inden vi sådan bliver også alt for alvorlige, så skal jeg lige vise jer. Jeg tror ikke, I kan fornemme det helt derop. Vi har gjort noget, vi ikke må. Vi har tændt levende lys, det må man ikke i Stof og Sy. Men vi har sådan nogle fine glas. Jeg har broderet de her lace ting til at sætte rundt om et par Afman sennepsglas. Og så er der fyrfadslys i, fordi det er jo noget med, der skal være lys i vinduerne. Så nu står lysene heroppe og lyser. Og vi siger det ikke til nogen. Nå, nu går vi i gang. Er I klar? Nogle af jer har i hvert fald fået bladet. Vi har sendt rigtig mange blade ud. Fibermood nummer 23. Det er det, vi skal kigge på i aften. Forsiden ser sådan her ud. Og I fyrer bare løs med spørgsmål undervejs. Jeg bladrer igennem bladet. Fortæller om modellerne. Og hvilke materialer de er lavet i. Og så lige sådan nogle små fif her og der. Om hvad man kan gøre. Enten med modellen eller med symaskinenålen. Eller trykfoden eller et eller andet. Ja, har jeg husket at trække vejret? Jeg tager lige en dyb indånding, og så kigger vi her. Og det sværeste i aften, det er faktisk det er sådan nogle pussy navne. Jeg kan simpelthen ikke få navnene ind på min harddisk, men vi læser undervejs. Vi starter her med Trix, som er en mega flot kjole.
Jeg ser straks Mary, vores skønne kronprinsesse, hun havde haft sådan en fin selskabskjole på et tidspunkt. Men her er det altså en etagekjole, en etageflæsekjole, hvor flæserne er syet på et for. Og det giver altså den her virkelig etageeffekt, hvor de ligesom ligger taglagt. Også med et lidt rynket ærme. Trix hedder modellen. Og den er syet op her i nogle korte og lange udgaver. Og i noget ensfarvet og noget mønstret stof. Det er virkelig en flot facon, og den kan egne sig helt fra bluseniveau, og så afhængig af, hvad man synes om længden, hvor mange etager, der skal på. Den første, jeg vil vise jer her, er en af de her modalkvaliteter. Den hedder Trix Purple. Og det er den, der ligesom har det her bløde fald. Det er vævet, der er ikke noget stræk i. Og modal, det er jo en afart af viskose. Så det er et regenereret fiber, den er lavet af. Og den har altså ligesom den der slebede overflade, bløde, lækre overflade. Så det er ikke en af de her skralde poblinger, denne her. Den er meget fin, blød og faldende. Til sådan en kvalitet som den her, der vil jeg helt klart gå efter at bruge de her super fine needles. Super fine needles i størrelse 70. Super fine er jo den udgave, hvor nålen er sort, så den ligesom ikke suger sig fast i stoffet. Og man kan godt lige fornemme sådan en lidt fedtet overflade, så det er en af dem der, hvor man godt kunne få udfordringer med at tabe sten. Så super fine, og den findes jo både i 60 og 70. Her vil jeg mene 70'eren. Er rigtig fin at bruge. Og husk at spørge om alt muligt undervejs. Lone lægger linken ind til stoffet, og på stoffet kan I også gå ind og se, hvor meget der skal bruges til modellen. Er det rigtigt, Lone? Nej, på bladet. På bladet. Hvis I går ind på vores hjemmeside under Fibermood, klikker på bladet, der ligger alle modellerne lagt op, hvor man kan se stofforbrug, hvis ikke I har fået bladet hjem til jer endnu. Så er der en af de her pragtfulde viskoser, Ecuvert, og det er tencel og viskose, og den er så totalt græsgrøn. Og så er de her lidt løselige blomster tegnet med en pragtfuld knaldlilla farve. Og det er bare igen der, hvor Fibermood de markerer sig, det er altså med den der lidt skæve farvesammensætning, som altså bare fungerer. Og jeg kunne forestille mig, mange af jer, der sidder derude efterhånden, har prøvet at sy i de her materialer. Og de er pragtfulde i griffet, og vi har altså nu at gøre med nogle viskoser, der faktisk ikke krøller. Det kan vi tillade os at sige. De er virkelig nemme at arbejde med, og tingene falder bare flot i dem. Og den sidste, som Trix er lavet i, det var den lidt korte model. Og det er altså en tencel denim. Nu skal jeg lige læse rigtigt, er det ikke tencel? Jo, rent tencel. Og det er jo, tencel er jo en af de her nye kvaliteter, som er kunststof, men også igen lavet på en måde, som gør, at det ikke er varmt at have på. Et utroligt fed og lækker tung fald. Den putter vi ikke alt for langt væk, fordi den kommer lige om lidt igen. Så har jeg en lille bøn. Hvis der er sådan, I begynder at stille et spørgsmål, og jeg er ked af, at jeg lige kom til at sparke til stativet, så det måske kom til at sejle lidt. Men hvis I stiller et spørgsmål, så vil jeg meget gerne have modelnavn eller lidt beskrivelse, fordi der går lidt forsinkelse. Så det er lidt svært for os at svare på spørgsmålene, ja. Hvis ikke vi ved, så lige specificere, hvilken model I er, I spørger ind til, for nogle gange kommer spørgsmålet op, hvor jeg er gået videre til den næste model. Vi løser det hen ad vejen. Og har de tilkendegivet, at de kan høre dig? Det kan de sagtens. Det er godt. Vi kører øvelsen på den måde her, at skulle I blive fristet undervejs i aften eller hen over weekenden, så laver vi jo det jo på den måde, at køber I stof til et projekt fra et Fibermood-blad, fra den nye Fibermood, så giver vi en rulletråd. Det I skal gøre, det er, at I skriver i notatfeltet, når I bestiller stof, hvilken model det er, I køber tråd til, og hvad for et stof det er, der skal laves, så
lægger vi en rulle tråd til i den matchende farve. Og prøv lige at se her farverne. Altså, hold nu kæft. Undskyld, det må man sige. Hold nu op, hvor bliver man glad af at se de her pragtfulde farver. Det har vi virkelig trængt til. Prøv lige at komme frem. Hold det lige stille et øjeblik. Er det her? Ja. Og jeg synes bare, det der forårsvejr, det kunne godt komme i gang med at understrege alle de her farver. Det skal vi lige have med os, men det er vi heldigvis ikke herover. Godt, det var tricks. Og tegningen af tricks, den var her. Den ved jeg ikke lige, om jeg fik vist jer her, men der kan man virkelig se de her lag, den har. Så kommer vi til Vivienne. Denne her fine vest. God gammeldags tjenervest. Og syet efter alle kunstens regler. Der er for i, der er belægninger, der er rundet for, der er belægninger i nakken, der er belægninger i bunden. Her er vi på øverste hylde i sværhedsgrad med at sy, hvis man laver den med alle de ting med for. Man vil også sagtens kunne lave vesten i et lidt kraftigere stof, og så bruge skråbåndskanter. Så er vi på et helt andet sværhedsgradsniveau. Men med paspolerede lommer og med en fuld foring, så er vi oppe på det øvede niveau, når man skal sy. Og den har enkle detaljer, som de her små listelommer og slåede knapper. Der var lige stregtegningen til jer. Og det er jo den, jeg har på også. Og den er lavet for eksempel igen i den samme Tencel jeans. Altså jeg tænker, at hvis man laver sådan en vest, den kan jo simpelthen proppes hen over alt muligt, om det er skjorter eller t-shirt eller små stropkjoler. Det er bare cool med sådan en lille vest henover. Så er den også lavet i denne her skønne, skønne syrenfarvede bomuld. Det er sådan en twillbomuld. Vi er sådan lige midt imellem det hele. Ikke for tyk og ikke for tynd, men en god fast kvalitet at sy vesten i. Det, som jeg har syet den i, er en af de her cowboystoffer, vi har, som er overfarvede. Det er den type, som er ekstra mættet med farve, og afhængig af, hvordan man vasker den, så forandrer den sig meget eller lidt. Vi har en god video på vores YouTube om, hvordan man vasker de her jeansstoffer, uden at få nogle skæve streger og nogle ting, man ikke vil have fremover i projektet. Men det er denne her, Lone, den hedder Overdyed Blue Denim. Ja, det er rigtigt. Som jeg har syet i. Jeg har brugt G710 fliseline. Det er glemt at skrive op. G710 fliseline til alle belægningerne. Det er en vævet fliseline i den tyndere udgave, men den er god stabil, fordi her er vi altså på skrå rigtig mange gange, når vi syr rundt i ærmegab og så videre. Og på fredag, det er morgen. Gud, det er morgen. Der kommer der en video om. Nej. Nej. Først om nu. Shit, der kommer der andet i morgen. Undskyld. Vi holder fri i morgen. Næste fredag, der kommer der en video på næste fredag. En video om, hvordan man forer en vest. Fordi det er der virkelig mange, der er blevet viklet ind i, og ikke kan blive viklet ud af igen. Og selvfølgelig har jeg en løsning på, hvordan man gør det. Jeg vil ikke sige det nemt, men på den nemmeste måde. Så den kommer næste fredag, videoen om at fore vesten. Og en ting, jeg lige vil sige, vi har faktisk lige i dag gjort noget nyt. Sjovt nok har vi haft webshop i 16 år. Og i al den tid har vi lavet slåede knapper, men vi har aldrig fået lagt de der slåede knapper på vores hjemmeside, fordi vi kunne ikke rigtig finde ud af, hvordan får vi stoffet, og hvordan kommer det frem og tilbage, og alt muligt mærkeligt. Men selvfølgelig er der den mulighed for, at man køber stoffet på webshoppen og siger, jamen det her stof vil jeg egentlig gerne have 7 slåede knapper til i den der størrelse. Og så klipper vi et lille strimmel af stoffet, jeg har bestilt, og laver knapper i, og så får I knapper med, der matcher fuldstændig til det stof, jeg har købt. Så der ligger slåede knapper. Blev de kaldt slåede knapper? Ja. Ja. Slået knapper. Slå med T. Ja, slået knapper. Der er nok en eller anden grammatist, der kan forklare, som det hedder slåede eller slået. Men det giver thumbs up rigtigt over hele linjen. Det er jo godt. Hvad var det for en video, vi lige havde lavet?
Jeg var ikke lige helt koncentreret. Nej, jeg kan ikke huske, hvad det er for en video, der kommer på i morgen. Nej, men når du sagde, at vi havde en video. Nej, at vi allerede havde lavet vask. Video. Det var vask. Ja. Så de slåede knapper har vi i mange størrelser. Og skulle vi lige opleve en situation, hvor I sidder med et stykke stof derhjemme, og frygtelig gerne vil have slået knapper i, så er det jo bare et spørgsmål om, at I sender det der stykke stof ned til os. I er også velkommen herinde i butikken. Men I kan sende stoffet med posten til os, og så bestiller man 7 knapper størrelse 44. Og når vi får stoffet, så laver vi 7 knapper. Det kan vi finde ud af alle sammen. Og så kan de komme retur til jer med posten. Så vi løser det på en eller anden måde. Selvfølgelig kan det lade sig gøre. Så nu har vi været West på. Og så går vi videre fra Vivienne til Ruba. Og Ruba, hun er med kig ind til huden. Og der er vi nogen, der tænker, har det noget farligt noget? Og så er der en helt anden generation, der synes, at man bare er flot. Og det synes jeg egentlig også, man er, når man kan kigge ind til huden. Jeg skal ikke dømme nogen som helst, men det er altså en kjole, som er bundet sammen. Der er sat en snor i på forstykket, både i nederdelstykket og i blusestykket, der holder kjolen sammen. Og så gaber den om på ryggen. Kan I fornemme det her? Fordi den ikke er syet sammen om på ryggen. Jeg er helt sikker på, når vi får modelleret lidt med det her mønster, så vil man også kunne få en fin kjole ud af den her, uden at have de der huller. Stofferne er denne her fantastiske akvarelagtige. Hvad for en? Vævet. Og bomuld. Ja, det er en bomuld. Ja, det var da utroligt. Virkelig flot og glat. Jeg havde lyst til at sige, at den var så tingvævet, men det er den altså ikke. Skønne, skønne farver i det her lidt maleriske stof af kjolen lavet i, hvor den så bliver snørret der på forstykket. Så en spændende model med nogle effekter. Lidt trekvart ærme, hvor der også er rynket ind i ærmet forneden. Og så er der denne her, jeg er tosset med denne her farvekombination. Igen fuldstændig skæv vinkel. Her har vi en, skal vi kalde den for cayennepeber. Den er ikke helt så mørk som paprika. Vi har kaldt den terracotta. Vi har kaldt den terracotta, det var faktisk meget godt ramt. Og så er de her popcornsklatter. Tyrkise. Eller over i det helt dejlige sommer. Himmelblå farve. Meget, meget flot kombination. Og det er et eller andet komplementær farve over de her to, som gør, at de her klatter, de står virkelig frem ud af stoffet. Det er den skønne viskose, den er lavet i her. Så også et virkelig smart. Altså, skal jeg lave nederdel mere? Det kunne jeg vist godt. Eller hvad? Passer den ikke godt til vesten? Jo. Ja. Nå. Den er virkelig flot og spændende i farvekombinationen. Det var Ruba. Så kommer vi til Nona. Nona, hun er front page girl. Og det er virkelig også en sjov konstruktion. Altså jeg elsker, når jeg ser de her modeller. Og jeg er jo sådan en gammel tøs, der kan konstruere alt muligt. Og så virkelig er nødt til at skal ind og se de der mønsterdele. Tænker, hvad bilen har de gjort her? Og det har de altså gjort med Nona. Den ligner en sommerfuglevinge. Og den er lavet med et stort forstykke, som bliver rynket sammen til et lille underforstykke eller forforstykke. Og det store forstykke bliver så slået ind, inden at man syr sidestykkerne på. Og det giver altså den der effekt af en sommerfuglevinge. Jeg synes, den er virkelig smuk. Og den er smuk til alle størrelser. Og det er jo der, Fibermood også er god og kan vise modellerne i både store og små størrelser. Forsidemodellen, den er lavet i denne her specielle kvalitet, som er transparent. Det vil sige, at den ene stribe er næsten fuldstændig gennemsigtig. Jeg tror, I kan se mig her igennem. Og den anden, det er så sådan en vævet, hvad har vi? Bomuld i denne her orange farve. De transparente striber, der er noget nylon i, så her skriger det af og siger, lad være med at stryge mig.
Der skal virkelig ingen varme på det her stof. Det er også noget stof, som heller ikke krøller. Men den bærer så utrolig flot til det der sommerfuglevingeærme. Men man skal ikke blive forskrækket over, at... eller man skal vide, at den er gennemsigtig. Det var det, jeg skulle sige. Den er gennemsigtig. Så er den også lavet i denne her meget smukke, sådan lidt ikatvævede udtryk. Her har vi ude i en bomuld, og den har også den der sprødhed, som vil løfte ærmet rigtig fint. Fin, hvad har vi, sådan en lys aubergine, og så med sådan en lidt laksefarvet rosa penseludtræk her. Flot mønster. Og den er også lavet i her en frisk sag, og vi er igen i de sprøde materialer, og det skriver de også, den egner sig mest til de her lidt knitrende ting, altså noget der, hvor ærmet kan komme til at strutte lidt. Her har vi en helt sart lysegrå bund, og så med de mest friske lime stiplede linjer. Gider du lige prøve at vise stregtegningen på nogle af os? Ja, den der stregtegningen på den. Ja, og jeg kan godt forstå, at de har faktisk haft svært ved at gengive den på tegningen her. Hvor er jeg tæt på? Nej, det er fint, det der. Ja, fordi det her i midten har de jo vist den ind i ærmet. Det er ikke nemt at gengive, men det er i den retning, den ser ud. Så der er sidestykker både på for- og bagstykket, og det er så der, det der overstore forstykke bliver rynket ind til. Og så er der en glat for- og bagstykke i midten. Meget smuk model. Og så vil jeg bare lige, det fordi jeg har fået spørgsmål et andet sted på stregtegningerne, sige, at alle stregtegningerne, de ligger på selve hæftet farvemul 23. Og jeg tænker også lige, det er faktisk også her, I kan se sværhedsgraderne. Der kom et spørgsmål, inden vi gik i gang i aften, om der er til nybegyndere i hæftet her. Og der er det angivet her med stjerner for hver model. Hvad for niveau vi er på. Den her, den har 3 ud af 5 stjerner. Så kommer vi til Sela. Det er et par flotte bukser. Med, jeg kalder det med sømandsknapper. Jeg ved ikke, jeg synes, der er et eller andet sømandslukning over de der knaplukninger, hvor det sådan ligesom er lukket med en klap. Og der sidder, 6 meget markante knapper. Altså knapperne, og det kan I godt vende jer til, de bliver mere og mere markante. Hold op, hvor har vi solgt mange pæne naturtræknapper i lang tid. De er virkelig fine. De råber ikke ret højt. Nu må knapperne altså godt komme med et statement. Og de skal helst være i en kontrastfarve. Det var ikke fordi, vi ikke havde en turkis, der passede. De skal skille sig ud, og de må gerne være store. Bling har vi også været forbi, og det fortsætter også stadigvæk med blingknapper. Men de her markante knapper, de kan altså noget. Sela har et stort læg i forbindelse med knaplukningen, og er jo så meget bred i fodvidden. Lavet både som en... 7/8 rig, er ved at sige, men det er vist nok på båden, det hedder en 7/8 rig. Hedder det en 7/8 længde? Ja. 3/4 buks? Nej, jeg kan lige pludselig ikke huske det. De er i hvert fald ikke helt lange. Og de er lavet i en mega flot orange. Knald orange af det her popling-typer. Sådan af den der, hvad hedder den, lidt sådan stonewashed popling. Og det er også en... Det har vi glemt at skrive, hvad det er i. Det kan jeg sige, det er da fordi, det er ren bomuld. Det er fuldstændig ren bomuld. Så igen også en af de her lidt sprøde kvaliteter. Og den anden, den er lavet i, er denne her smukke... Det passer ikke, den har vi haft. Det er denne her. Smukke lilla, som tjenervesten også blev lavet i. Og det kunne faktisk være et halv elegant sæt at komme i sådan en hvide buks, og så med vesten til i den samme farve. Super elegant, synes jeg. Det var Sela. Den har 2 prikker ud af 5. Så er der lige den hyggelige side her med alle de inspirerende billeder af, hvordan folk har grebet de forskellige mønstre an. Dem kan I også se på deres fibermode.
Så kommer der en sommerkjole, og den hedder Leanne. Og vi er virkelig ude i god gammeldags strop sommerkjole. Der er et lille bærestykke, tynde stropper og så en pæn rynket hvide, også på ryggen. Kan jeg få dig til at trække den lidt over? Yep. Det var lige den side, du ville se. Det var lige den side, ja. Du ville se. Og der er lommer i. Det er dejligt med lommer i siden. Her har vi også 2 prikker ud af 5. Og den er syet i denne her smukke lilla farve også. Så en forholdsvis enkel sommerkjole med de her tynde stropper. Prøv lige at se også her, der er der en købt vest, de viser den med. Men altså det der med at have sådan en lidt fin vest over sådan en stropkjole, det kan altså også noget. Den er syet i... Var den grøn den første? Vi glemte den lige pludselig. Den er syet i denne her smukke lilla farve. Det er en kvalitet, som vi nikker genkendende til. Den var i den flotte gule farve i det sidste blad. Det er sådan en hørblanding, hvor der er sådan et lidt jordskælsagtigt vævet mønster i bunden. Hør og bomuld er det, og i den dejligste lilla farve. Og så var det jo i denne her intense grønne farve. Virkelig smuk grøn farve. Og det er, her har vi også viskose, og igen, når ordet nylon bliver nævnt i noget stof her, det er 30% nylon, og det giver sådan en fin, lidt shiny effekt i stoffet, så skal vi simpelthen passe på med det strygejern. Nylon og strygning, det er ikke gode venner. Det er så heller ikke nødvendigt, fordi stoffet falder super fint i sig selv og vil ikke krølle. Men pas på med forvarmt et strygejern, når I har fat i de her stoffer. Så kommer vi til en fin top, som hedder Utsma. Det er en top med firkantet halsudskæring. Både på ryggen og på forstykket er den helt firkantet, så den er vendt med en belægning. Og ja, her er der også kig til lidt bare hud. Den er meget kort, men det er super enkelt at klippe den en anelse længere. Bare 5 cm længere, så kommer vi ned over taljekanten, hvis man har lyst til det. Her har jeg syet den op i et meget smukt stykke stof, som hedder Buletta. Og det er et stykke stof, hvor der er en bordyre i den ene side, som går over i striber resten af vejen over. Så der er altså kun i den ene side, hvor dyren er. Og den er så lavet med denne her firkantet hals foran og bagpå, som er vendt med en belægning herinde i. Til sådan en model som den her har jeg brugt 1,25 m. Det er en størrelse medium. Og det er jo simpelthen fordi, man er nødt til at have hele vejen rundt i kanten her med blonden. Men det her stykke stof vil også egne sig, hvis man vil have det som en kjole, fordi der er jo 140 i bredden op til den anden ende, så den kunne sagtens blive længere som en kjole også. Ja, eller et par bukser. Eller et par bukser, ja. Så det er Utsma her syet op med den her flotte firkantede. Jeg kommer også til at tænke på alle vores skønne bånd. Altså den her hals ligger også op til at lave noget sjovt med nogle flotte bånd. Og stoffet, der er valgt til Utsma, det er igen her skønne, skønne farver. Er nogen, der kan gætte Lenes yndlingsfarve? Koboldblå kan vi vist godt tillade sig at kalde denne her. Og så er den røde farve, altså den springer ud af stoffet i det her print. Og så er der en sart laksefarvet streg også. Det er en af de her viskoseblandinger, som har lidt tyngde. Så sådan en mellemkraftig udgave. Og så var den lavet i meget laksefarvet, samme kvalitet. For dem, der kan klare den her farve, det er en smuk farve. Det er bestemt ikke den, mit tandkød passer til. Men den er meget flot og intens i farven. Og igen samme kvalitet med hør og viskose. Jeg har lige fået et spørgsmål, om der er elastik i bærestykket på den blå kjole. Den tidligere, vi tjekker lige.
godt spørgsmål om elastik i bærestykket. Det kunne godt være, der var smog i ryggen, men jeg tror det ikke. Nej. Hvis I kan se her stregtegningen, det er vores dropkjolen, ikke også, vi snakker om? Jeg har bare fået et blå kjole. Ja, men det må ikke, det er den. Der er ikke elastik på ryggen, men det er rigtigt, det kunne godt have været et smuk stykke om i ryggen, men det er det ikke. Der er det samme smalle bærestykke, som er på forstykket. Så er vi i topafdelingen her. Og her får vi både hals, så den er noget mere op i halsen. Og så har den sådan en fin vide i siden, hvor den er lavet med et stykke elastik under armen. Så der er sådan et panel sat ind i siden, som sidder en elastik op, helt op under armen. Så det giver sådan lidt et svaj i den her lidt trapezformede top med en fin både hals. Skal lige høre Mona, hvad er det for en top, hun tænker på? Hvis det er den stribede top, så har jeg lige lagt linket ind. Den er broderiet. Og queer, som denne her top, vi kigger på her med både halsen, den er lavet også i en af de her skønne modal kvaliteter. Denne her dejlige, lidt fede udgave. Der er sådan lidt silkegrif over det her modal. Og det er klart, den, hvis den får elastikken her, jamen den får et fint fald her i det her panel i siden. Det er også en top, som man snilt vil kunne forlænge til en tunika eller en kjole. Og så er den lavet i den lilla hør, vi havde fat i før. Denne her er den også lavet i. Den smukke lilla vævede hør med den strukturbund. Så det er queer. Så kommer vi til mave. Det er en fin nederdel. Og her er vi på en prik på sybarometeret. Så en prik ud af fem, så det er en af dem, der er forholdsvis nemme at have med at gøre. Det er en nederdel lavet med et par indsnit i for og bag. Hov, jeg har den på. Indsnit foran og bagpå. Så er der en knap liste ned foran. Der bruger jeg jo stansebåndet. Vores stansebånd i 4 cm bruger jeg til at sætte i stolpen. Og jeg lige halverer stansebåndet. Så har jeg en nem kant at bukke om, både sømmerummet og ombukket. Så I får det hele at se her. Så bruger jeg jo fasonbåndet heroppe i taljen. Alt det der bøvl med belægning og fliseline, og måske holder det, og måske holder det. Det springer vi over. Fast kant oppe i taljen. Og det er det her fasonbånd. Fasonbånd fås i hvid og i sort, og det er det, der, jeg tror, I kan fornemme, det burer. Og det giver altså bare en fuldstændig fast kant op i taljen. Og på trods af, at jeg har knap hul heroppe foran, det fungerer så fint sammen med. Så det bruger jeg i stedet for at klippe belægninger og fliseline. Og jeg synes, den har en dejlig vide, fordi ja, det er hyggeligt med flæser og tjubang og rynkefod og store svej. Men den her har bare sådan en dejlig, nu siger jeg slank fasong, det ved jeg godt, jeg ikke har mere. Men nederdelen har det i hvert fald. Og jeg har masser af bevægelsesfrihed i at gå i den. Og så især i de her skønne viskoser. Den jeg har valgt til min nederdel, det er en af vores italienske venner. Den her, der hedder Paola Blue, med sådan et lidt klinkeagtigt. Flot, hvad hedder de der, mandala-agtige tegninger på. Og det er viskose. Og den er også i en flot farve her, hvor den er lidt mere laks, sart laks i bunden, og med de her tyrkise og rosa farver. Virkelig nogle skønne farvekombinationer. Og så er det jo, at jeg valgte at sætte hvide knapper i, eller næsten hvide knapper. Jeg kunne godt have fundet en fin tyrkis eller kobold, men på en eller anden måde, så synes jeg, at konet er måske ikke det rigtige udtryk, men det blev lidt for konfektioneret. Så den fik hvide knapper i, og så har jeg så valgt at sy knapperne i, det kan I nok ikke fornemme, men med koboldblå tråd, som lige får noget statement inde i den her påsyning af knappen. Og jeg brugte selvfølgelig
min knappesyningsfod, så har I en faf eller en husqvarna, så findes der en trykfod til at sy knapper i med. Holder jeg den rigtig, Lone? Ja. Denne her holder jo knappen, mens maskinen syr fra side til side ned igennem knappen. Det er en fantastisk øvelse at lave. Og de falder jo ikke af, fordi det er jo en maskine, der både har over- og undertrådet og syr dem i. Og derfor sidder de godt. For at få placeret knapperne, så brugte jeg jo GeoGeoLys. Og det er en knaphulslineal. Denne her er strukken ud til afstanden mellem mine knapper, og så er det altså super nemt at markere ned igennem, hvor knaphullerne de skal være. Så der er masser af godt grej, der kan løfte projekterne fra begynderprojekt til at komme rigtig godt i mål og få nogle fine ting lavet. Du bliver jo simpelthen nødt til at gøre et eller andet, for jeg skal lige følge op på de her links. Okay. Så du bliver nødt til at fortælle, ja, dansen den, eller fortælle om et stykke tråd eller et eller andet. Ej, jeg kan fortælle om nogle blomster imens. Vil I høre om nogle blomster? Fordi jeg har jo været i Køln på den her kæmpe messe. Og der bliver der præsenteret alt inden for sy, strik, sytilbehør, symaskiner, broderi. Alt, hvad vi elsker, det var dernede i tre haller. Mega meget for hele verden. Det var simpelthen så fedt. Og noget af det, jeg fandt, det har i bund og grund ikke noget med at sy at gøre, men det var de her smukke, smukke blomster. Det er et fransk firma, og jeg kommer hen til skærmen, så vi skal se dem alle sammen. Stofblomster. Igen den her herlighed med farver og blomster og livsglæde, det popper jo ud alle vegne. Så de her flotte, det her er velure med en mega flot knap lignende ting inde i midten, og de har jo så brochenål. Her har vi sådan en pæon måske-agtig. Med de her fine perler inde i midten. Også i en lidt større udgave. Og det er de her, hvor det ligner, at der er en hæklet kant. Og det er jo simpelthen lige til at sætte på, til at give et pift på kjolen. Det kunne også være, ikke i mit kort hår, men et sætte den i håret. Her er en flot rød farve. Eller som jeg lige selv gjorde i lørdags, da jeg var til bryllup i min fine kjole her, så satte jeg dem på skoene. Jeg havde de her pæne, men lidt kedelige sorte sko, og så kom der simpelthen blomster på skoene. Og det er bare en brochenål ind over stroppen her, og de sad fint hele aftenen, og de generede mig overhovedet ikke. Så der er en fin måde at peppe tingene op på med nogle lækre blomster. Også nu her med konfirmanderne, eller hvis der skal lige et ekstra pift til at holde sjalet eller et eller andet, så er de fine. Den store herovre, som jeg lige har sat på her, det er, den her er jo super smuk i farven, sådan beige, rosa-agtig, mest beige. Men det er så den største af den. Den har altså både sikkerhedsnål, men også klemme, så wow, det var nemt lige at sætte ind i håret også. Ja. Så flotte blomster, de ligger inde på webshoppen, eller I kan komme herind og se dem i butikken. Jeg har lige lagt link på til dem. Det er jo godt. Ja. Dut. Så skal jeg lige vise jer stofferne til Mave-neddelen, som er lavet i bladet. Og det var de her to udgaver. En flot grøn og en super flot rød. Og læg mærke til her på den grønne, jamen der er sørme også hvide knapper i. Og det grønne stof, det er ikke double gauze. Det er triple gauze. Så det vil sige, at det her, det er en tynd gaze, men i tre lag. Så den er altså lidt mere buff og lidt mere basset, end hvis I kender musselin eller double gauze. Så har den lige lidt mere fylde, og derfor kan den gå i sådan en nederdel som denne her. Triple gauze er 100% bomuld. Det er stadigvæk let at have på og luftigt, fordi den har jo fået det der krab, så der er noget ventilerende i den. Men en anden ting, det også tager med sig, det er, de er hydrofoliske. Og hvad er hydrofolisk? Det betyder, når noget har ekstra god sugeevne. Så de er altså også mega gode. Vi kan jo godt indimellem kalde dem for blæstoffer. Og det er simpelthen, fordi der er super god sugeevne i, når det er tre lag. Så der vil du lave viskestykker, eller klude, eller have noget på, hvis du et svedtørklæde for eksempel,
så er de her tree layers, hvad var det nu, jeg kaldte det? Triple gauze. Super gode. Den anden nederdel, Maeve, er lavet i denne her, lidt a la begge bølger, men alligevel lidt mere struktureret end begge bølger. Den har de her små tern i vævningen og i Viva Magenta farven. Den er super smuk, den her farve. Det er årets farve i år. Den er bare den der ultra pink røde farve, der er sindssygt flot. Så det er Maeve i den anden udgave. Så kommer vi til en kjole, og jeg skal simpelthen lige have en tår. Igen en sej farve. Her har vi en kjole, som er en slå-om kjole med bindeeffekt. Et fint drapering giver det med den her bindeeffekt. Og ærmet er flagermusærmen. Det kan I se på tegningen her. Så den er ret loose i toppen. Den er ret blød og går ned i et V. Og så har den så de lag, der er lagt op, så når man binder den, så får den så en fin drapering. Den er lavet i den samme triple gauze, vi lige har set. Den flotte grønne. Åh, det var et bitte billede af hende her. Og så er den lavet i den her også en type blæstof. Er det rigtigt, jeg holder den for denne her? Ja, prøv lige at trække den lidt baglæns, så ved du, ja, der kom det rigtig lys på. Godt. Helt sart farve med et flot print på. Denne her har to prikker på syskalaen. Og stoffet er her. Så er vi ude i en lidt sart farve. Men hvad gør vi så? Jamen, så knalder vi der bare et sort mønster på. Så får vi noget pang på den måde. Så det er en helt svag rosa, lyng, lilla farve, den dusede. Og så med det her flotte sorte print. Og når I måske kan fornemme vævningen, den har den der gammeldags blævævning med de der 3 cm felter, den er næstet sammen i. Så den vil også komme til at vafle en lille smule i vask. Flot stykke stof, og det er selvfølgelig ren bomuld, siger jeg uden at kigge. Det er min forventning, at det er ren bomuld. Det var ren bomuld. Både bomuld og dobbelt gås, ja. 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 Så kommer vi til en meget fin kjole. Ja. Der, vi tager det her billede, for det her kan vi se stregtegningen. Her er vi igen ude i sommerstrop kjoler, nu med bredere stropper. Denne her kjole har prinsessesnit, så det vil sige, at den får en pæn vide ned efter. Noget mere vide end de andre kjoler, vi har set. Og så har den et pæn rundt halsudskæring og et ærmegab, der ikke er for stor. Men altså sømme ned igennem i både midt bag og sidestykkerne her. Den er syet igen i triple gauze. Så altså igen den lidt kraftigere udgave af de her gazestoffer. Og en smuk, smuk, klassisk knaldrød. Flot farve. Og så er den lavet i denne her lidt sjensagtige poblinge. Man kan næsten fornemme det i jadegrøn farve. Så fuld knald på farverne igen. Med de her fantastiske sommerfarver. Det var Petula, vi havde fat i her. Så kommer vi til Oriana. Og her har vi en skjorte med et fantastisk ærme. Et kæmpestort ærme, der er rynket til. Og enten så er det meget stort, hvis stoffet er til det, at det er sprødt. Eller også så laver man det i noget let krabbet stof, og så falder ærmet ind. Det er selvfølgelig lige så stort, men så falder det mere ind. Men det kan få helt denne her sommerfugl igen. Meget fokus på vidden på ærmet i den grønne udgave. Og igen et helt andet udtryk her i den ternede udgave, som er en lidt krabbet piskesmændstype. Her kan I se fornemmelsen af det store struttende ærme. Fin og enkel almindelig skjortekrave. En lille skjortekrave er der. Og så er den lavet med skjul knaplukning i ærmerne. Og den så jeg i går nogle take på inde på Facebook.
I kan jo prøve at skrive den, navnet på blusen og Oriana inde på Instagram, og så se, hvordan folk har syet dem op. Der var 10 forskellige allerede i går. Den ene smartere end den anden. Det her er piskesmældsudgaven. Det er ikke en helt rigtig piskesmæld, men det er dog sådan en meget let krabbet, faktisk gaseagtig. Og det er klart, den her vil ærmet falde ind og ikke fylde noget på skjorten. Meget spændende model. Og den anden, hvor ærmet ligesom strutter, det er igen denne her jeanskvalitet, den er lavet i. Men tydeligt at se, at farverne, vi har trådrullerne i her, de skriger om kap til hinanden, og der skal simpelthen kulør på tilværelsen. Så husk, hvis I får lyst til at bestille nogle ting til bladet, og I skal sy en af modellerne op, skriv navnet på modellen om i notatfeltet, når I har lagt i kurv, så lægger vi en tråd med i den matchende farve. Og tilbuddet gælder indtil søndag aften her i denne her weekend. Den dato, det kan jeg ikke huske, det kan heldigvis se igennem papir, det er den 7. maj. Og skulle I komme her ind på lørdag i butikken, så er det samme drill, I siger til os, jeg skal sy Oriana. Jamen, så lægger vi en rulle tråd med til det stykke stof, I skal sy. Så kom vi igennem bladet her, og jeg har lidt flere modeller, jeg skal fortælle jer om her bagved. Men jeg vil lige sige en ting. Vi har haft lidt kommunikation med Fibermood omkring bladene, fordi der er rigtig meget i bladene. Både lige når I får dem med mønster, ark og det hele. Og tidligere har vi kunne få nogle klager på, at ryggen ikke har kunne holde, og de går op. Og jeg må bare sige, at I skal passe på jeres blade. Og hvis det er, at de går op i livningen, så er det bare fat i hulmaskinen, og så må I investere i en map og have jeres blade i. Fordi der er simpelthen ikke noget at gøre. Der er det fylde, der er i bladene, som vi gerne vil have. Og det kan være svært for sådan en ryg, når den bliver sprættet op igen og igen, og overleve det. Så pas godt på jeres blade, og put dem eventuelt i et ringbind, hvis det er, at ryggen den giver op. Alt i at bruge fiberwoodbladet med at finde frem til mønstret, hvor ligger mønsterarket, hvordan skal jeg vende mønsterarket, hvordan bruger jeg syvejledning, det har vi jo en super fin video på, så hvis du er ny fiberwoodbruger, så er det med lige at kigge den anden. Det jeg lige skal nævne, det er min t-shirt, fordi jeg tog lige og bankede en t-shirt sammen her 5 minutter i, og jeg følte, vejret udenfor var altså ikke helt til, at jeg skulle stå i den her vest, uden at have noget under. Så jeg lavede en t-shirt i denne her skønne, ribstrikkede, smal, stribede. Og der er rent faktisk, den er hvid og blå, men der er faktisk en bitte sølvstrib i også. Eller ja, metalvævning i. Og den lette t-shirt, jeg har syet efter, er bare, det skal vi ikke sige. Har du navnet på den, Lone? Nej, måske. Ja. Det ved jeg ikke. Nej. Atelier. Ja. Stripe Blue. Mønstret, jeg har brugt, det er simpelthen denne her gængse t-shirt fra Minikrea. Med et lille bitte puff. Meget lille puff på ærmet. Men en fin skulderfasong og en tight model af en t-shirt. Banket op på cover stitchen, det giver en super fin og flot oplægning i det her stof. Og så har jeg lige at hænge min hyggeting. Den skal jeg på i morgen, den skal slappe af, og det er bededag. Så har jeg syet en hoodie, og jeg har syet en hoodie i en ny kvalitet, som vi er blevet rigtig glade for. Det er den, vi kalder for Scuba Light. Det er jo bund og grund en form for joggingstof, men den er sådan lidt mere svampet i det, og det er faktisk også modal, der er i. Så den har det her ekstra bløde grif, og den er lidt glat på bagsiden. Og ja, det er kunststof, men man får det altså ikke for varmt i den. Den er pragtfuld at have på. Her har jeg syet en hoodie med nogle gode effekter. For det første har vi et stort motiv på ryggen. Det er ikke broderimaskinen. Det her det er simpelthen et af de her mærker. Sådan et, man kan købe, hvis man har slået et kæmpe hul på sit knæ. Så kan man få sådan en kæmpe rose på. Eller man kan sætte det på som rygmærke på min hoodie her. Her har jeg også brugt vores imiterede læderstopper. Det giver altså lige et fint udtryk. Også det der med, at man lige vælger en snor, der stikker af i farven. Hvorfor er det altid, at tingene skal være tone i tone i tone?
Så en fin hoodie i noget lækker stof, Scuba Light, er for øvrigt lige kommet i alle de her farver, vi lige har set. Pink, jadegrøn, koboldblå. Den ene er flottere end den anden. Har lige lagt link ind til dem alle sammen. Ja, det kan jeg godt forstå. De er mega fine. Jeg skal have lavet en pink. Ej, jeg skal altså lige vise jer det. Det er ikke på nettet endnu. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige vise jer, hvad der skal på i pink. Så, Vanne. Jeg er simpelthen nødt til, at jeg skal have en pink med de her på. Simpelthen nødt til. Jeg synes, de er så frække. Nå, den kan I se en anden gang. Så hænger nederdelen her. Den, jeg ved ikke, hvis der er nogen, der har brug for at vide med mønstret, så må I skrive mønstret på, efter mønstret på hættetrøjen. Denne her nederdel, den havde jeg det lidt pø om pø med, da jeg viste jer bladet sidste gang. Det blad, som hedder Fiberwood nummer 22, og hvor kun har sådan en sølle ark at vise jer, fordi det er totalt udsolgt Fiberwood 22, i hvert fald på et sprog, vi har lyst til at kigge på. Der var den her 90'er nederdel i, så til jer, som har bladet, så kan jeg altså kun anbefale jer at prøve at sy den her op. Den er mega fin, og den sidder rigtig godt, og slisen er ikke for højt op, man gaber ikke for meget op. Og så med de her jeans detaljer her, jeg har broderet små korsstensroser på bagdelen. Den blev rigtig, rigtig god og sidder pænt. Jeg får kommentar på den, og hvad er det en pæn nederdel var på. Og den troede jeg faktisk ikke var mig, den der model. Og sådan er det, vi skal lure de der modeller an, som er i Fiberwood-bladene. De skal lige ses an en gang imellem, om det passer til en. Og nogle gange med nogle små ændringer, så kan det blive en yndlingsdel. Stoffet, jeg har brugt til nederdelen, det er faktisk sådan en af de her bengalin-typer, som strækker på den anden led, så jeg har jo selvfølgelig klippet nederdelen med striberne på langs. Og den hedder Gray Stripes. Så hænger min kjole herovre, som jeg havde på. Jeg var til bryllup i lørdags og syede mig den her fine kjole. Den er syet i sådan en flot vævet sort viskose efter Fibermood nummer 19, et af de blade, der findes endnu. Og det er den model, der er her i, jeg havde luret længe på, og det var jeg også meget i tvivl om, jeg kunne bruge sådan en med de her store ærmer. Det er Vanja, hedder den. Denne her. Her er den lavet i hør, og den er lavet med en høj slis i siden. Så har jeg jo lige hacket mønstret en lille smule. Den er her som bluse. Det jeg gjorde, det var, at jeg delte den midt for. Og så satte jeg stansebånd i, så der kom knaplukning. For jeg havde brug for at få den brudt hernede foran. Og så har jeg jo selvfølgelig lukket den slis, der var i siden, fordi der nu kom en slis i midt for. Så, og det, prøv at se her. Og den er mega dejlig at have på. Og den sidder ligesom en corsage hen over barmen. Så jeg har simpelthen syet den til her i knaplukningen. Fordi jeg har en barm med en størrelse, hvor jeg skal være sikker på, at tingene de bliver der, hvor de er. Og det gjorde de. Den var fantastisk at have på. BH-stropperne var fint dækket af elastikken her i ærmerne. Så var det, jeg ville gerne bryde den her kjole lidt, fordi jeg synes, den skulle ikke bare være helt sort i sort. Så jeg har simpelthen valgt at gøre noget, man ikke må. Det, jeg står og siger hver gang, husk at bruge de rigtige nåle. Jeg tog en 6 mm tvillingenål, og så satte jeg denimtråd i, og vi snakker altså en fin vævet viskose her. Og nogen, hvis I har 6 mm tvillingenål, så ved I, det er en 100 nål. Det er altså søm. Så jeg syede med tyk tråd og kæmpe tyk nål i tynd stof. Og de sagde, dong, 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 for hver sting, jeg tog 3,5 mm stinglængde. Men det fik mig altså de her stikninger, som jeg forventede med noget kraftigt udtryk i tråden. Og jeg har fået brudt linjerne hernede igennem. Ja, jeg kan godt se, når jeg nærlæser og kigger ned i vævningen, at trådene de får lige et lille hak hver gang. Det går ikke i stykker, men det er bestemt ikke på grund af,
altså her bør man jo sy med tynde nåle, men effekten skulle vinde over projektet her, og det gjorde det. Jeg fik den ønskede effekt. Så der er ikke nogen facelist, uden at den godt må ryddes lidt en gang imellem og gå en anden vej. For øvrigt, 11 forskellige blinkknapper, det er så, når man ikke kan vælge, så tager man en af hver. Ja, er der flere spørgsmål, Lone? Ja, det er der. Ja. Vi skulle lige hilse fra mor og sige, at vi skulle huske at slukke lysene. Åh ja, din mor eller min mor? Din mor. Hej mor, jeg skal nok huske at slukke stearinlysene, det er nemlig rigtig, rigtig, rigtig vigtigt. Jeg havde et link, fordi vi snakkede om, at du ville oprette midlertidige varer på det der Simplicity-mønster, og det tror jeg ikke, vi er nået. Nej, det gør vi lige bagefter. Ja, men jeg kan sige til Lise, at det er Simplicity 9379, og skriv til os, så skal vi nok sørge for at få oprettet en midlertidig vare til dig, sådan, så du kan bestille hoodie-mønstret. Ja, og det er faktisk et mønster. Hov, jeg kan vise jer det. Det er et mønster, som er et unisex mønster, så det er både til herrer og damer og kønsneutrale mennesker. Og den er fra størrelse ekstra small til ekstra ekstra large. Og der er bukser, sådan en joggingbuks med og uden elastik for neden. Og der er t-shirt, kort og lang ærm, og der er hoodie, kort og lang ærm, eller vest og lang ærm. Og den hoodie, grunden til at falde for denne her, det er, at den har den der drapering på hætten. Det er ikke bare den almindelige. Jeg føler nogle gange, den almindelige hæt, den sådan trækker bagover. Men her har vi altså den her høje forkant i hætten. I kan se, at hætten har et meget højt stykke. Og netop i det her lækre scuba-stof, jamen så falder det som sådan en lidt drapering. Så den sidder rigtig fint. Faktisk tror jeg, det er lidt eller sådan en grønlandsk anorak, at den har den der højde foran i kraven. Så det er specielt ved det her, der findes mange hoodie-mønstre, men det var det, jeg faldt for ved det her Simplicity-mønster. Og for øvrigt også brugt vores supersmarte snørringe her til at lave hullerne med. Så har jeg lige lagt linket på til din t-shirt. Ja. Og så er der kommet et spørgsmål om syvejledningerne, altså tekst-syvejledningerne til Fibermood. Hvor man finder dem med? Ja. Et godt spørgsmål med syvejledningerne, altså når vi kigger her i bladet, så står der jo altså ingen ord. Det er jo kun tegnet, og man skal lige lære rytmen med, om trådfarven er tegnet med rød, fordi så er det måske en tråd, der skal rykkes ud igen, og er den sort, jamen så er det en blivende syning, men den rytme lærer man. Men hvis man gerne vil have en beskrivelse, så findes de jo på mange sprog, dog ikke dansk. Men så skal I logge ind på Fibermood. I skal logge ind med en e-mail og et password. Det er ikke noget, der koster noget. Og så kan I skrive modellens navn, så kan man jo finde endnu mere information. Man kan for eksempel også finde klippeplaner og se, hvordan det er, man skal lægge mønstret på stoffet. Så ind på Fibermood, meld jer ind med jeres e-mail og et password. Det er ikke farligt. Og på den måde, lige snart man skriver modelnavn, så får man endnu mere information. Fibermood selv holder jo også syaftener, hvor de gennemgår en model live og viser, hvordan modellerne bliver syet. Ja. Jo, jeg gik rundt med det her skind. Det her er læder. Og det er simpelthen fordi, og måske henvender det sig mest til jer, der bor omkring og er til at komme ind i stof og sy. Men vores kære italienske ven, som vi jo tit får nogle vanvittigt lækre stoffer fra, har fundet et parti skind, som vi har fået hjem. Og det er altså igen fra øverste hylde i kvaliteterne. Det er ting, der er blevet brugt fra Gucci og Prada og alle de der italienske mærker. Og det er sådan nogle skinrester af meget forskellige størrelser. De her, de er ikke så store igen, men som har vanvittige farver. Altså, det er totalt farverigt. Vi er langt væk fra almindelig kernelæderfarve. De er super seje. Det er skrigegul, det er jadegrønt, og det har nogle fantastiske overflader. Det er simpelthen for specifikt til, vi lægger det på webshoppen, fordi hver styk er helt unik. Så skulle I komme forbi Skanderborg, eller kender I nogen, der er vilde med skind, og især i sådan lidt sjove, alternative udtryk, der er noget med guld på, og det er vildt fede, så kom ned og kig, fordi vi arbejder på at få huderne hængt op. Og det er et beklædningssted, sådan noget 1,6-1,8 i tykkelsen, så det er tænkt som
kraver og lommer og tasker i lettere tasker og sådan noget. Så I kan sagtens sy i det på jeres symaskiner. Hvad koster det? Hvad koster det? Det er meget forskelligt. Jeg kan forestille mig sådan noget, eller det her lyserøde stykke, jeg står med her, koster 75 og 100 kroner. Så der kommer priser på det hele, for de er meget individuelle. Så spændende ting. Det er sjovt at pakke sådan noget ud. Det er meget sjovt. Og så vil jeg ellers sige jer, at hold op, hvor denne her butik buner af mega mange lækre varer. Der er fuldt tryk på alle forår- og sommervarerne. Det er lige nu, det hele er her. Så skulle I komme forbi, og det ser vi jo gang på gang, at I slår vejen ind forbi, når I kører igennem Jylland og kommer ind og hilser på os, og det elsker vi. Vi holder åben hele sommeren, det er måske lidt tidligt at sige det nu, men ved I, I skal en tur forbi, så slå ind på afkørsel 52, så glæder vi jer til at møde jer. Jeg tror, at jeg skal tie stille nu. I morgen skal I nyde den sidste store bededag. Jeg er ved at overveje at lave en underskriftindsamling, om ikke vi skal lave en stor hobbydag. Skal vi ikke foreslå det, at i stedet for en stor bededag, så skal vi have en fridag, der hedder stor hobbydag. Ellers så må vi bare gøre det på en søndag, som vi altid gør. Ha' det rigtig godt derude. Husk at stille spørgsmålene nu her om efter på info@stofforsy.dk. Og rigtig god sy- og strikkelyst. Tak for i aften.